Hej med jer. Jeg sidder lige og kigger på den her kæmpe dummy, I har afleveret. Nu har jeg selv lige overført den til en enkelt side, ellers kunne jeg simpelthen ikke overskue det hele. Så husk lige at gøre det lidt nemmere for den, der følger efter, så bliver det lidt nemmere at forstå, hvad I mener. Det var sådan lidt svært at læse med den fotografering, I har afleveret det i, og den finish, I har fået lavet. Så måske kunne I bruge det her, jeg vedhæfter i hvert fald den her side som pdf. Ja, og når I nu ikke har gjort mere ud af indholdet, så er det også svært at vurdere flowet. Jeg har svært ved at se, om der er en god variation i den visuelle appel. Så jeg kan kun gætte, og det ser umiddelbart ud, som om I har en klassisk M-model med et stort peak her, med en stor temasag her, som ligger sådan en tredjedel inde i bladet. Og så ligger der en anden stor peak, som ser ud til at være den her udredende sag. Og så har I mellemhistorier til at skille de to ad. Det er fornuftigt nok. Så det eneste, jeg undrer mig over, det er, at der kommer så igen en stor historie her, der hedder 70'er, lige efter den, der hedder udredende. De to kunne I godt måske skille ad. Jeg ved ikke, om vi kunne tage måske Tipperup Høgeren og sætte ind imellem dem, eller håndværkerartiklen og sætte ind imellem, eller et eller andet, så I lige får skilt de to store ad her. Men igen, det afhænger af, hvilke billeder I har at gøre med, og så I får den der variation skiftevis mellem noget med mennesker, noget med bygninger, noget tørt stof, noget med infografik, skiftevis noget med fotos osv. Så det er svært at sige noget om, når man ikke har andet end bare en hurtig skitse med et par stikord. Så jeg kunne godt tænke mig, at I lavede, eller det skal jeg jo ikke bestemme, men måske ville det være bedre, at I lavede nogle smagsprøver på de forskellige artikler. Bare sådan 3 sider til hver, så man lige får set, så kan man godt forstå, hvilken genre det er. Så er det nemmere at forestille sig hele resten af bladet. I behøver ikke lave hele bladet. Det var sådan set det, tror jeg vil sige. God fornøjelse. Hej hej.